Vi skal farve på de her lækre, bløde chunky singles, som er ren uld. Og til det, der bruger vi Azzurri, hvor de her Derma Azzurri, som er farvepulver, som kan binde på animalske fibre. Det vil sige uld, silke, dyrehår osv. Det kan ikke binde på plantefibre, så skal du bruge noget andet farve. Men inden vi går i gang, så starter vi lige med sikkerheden. Det er en super god idé at bruge sådan nogle fine gummihandsker her. Ellers så kan du få nogle fantastisk flotte farverige fingre. Og sådan en åndedrætsmaske. Den har jeg ikke på i dag, fordi så kan du ikke høre halvdelen af, hvad jeg siger. Men du skal bruge den. Og det skal du, fordi at de her farver her, det er sådan noget pulver. Jeg ved ikke, om du kan se det her. Og de her små farvepigmenter, de kan godt flyve rundt i luften. Så for at du ikke kommer til at indånde dem, så skal du have sådan en maske på. Jeps. Så husk sikkerheden. Når du skal farve garn, så skal du starte med at lægge det i blød. Og animalske fibre, de skal lægges i blød i en blanding af eddike og vand. Så her, det er bare helt almindelig klar eddike. Og vand fra vandhanen. Til din blanding, der skal du bruge 1 dl eddike til 1 liter vand. Og jeg har lagt garnet i blød herovre, den er tung. Og det har jeg, fordi at altså skulle du vente en halv time sammen med mig, for at det blev klar. Dit garn det skal ligge i blød i en halv time, før det er klar til at blive farvet. Yes. Når du så skal i gang med at farve, så skal du have noget at farve i. Det kan enten være en gryde, eller det kan være sådan et stålfad af en eller anden art. Det her det er Ikeas stålfad, som fungerer super fint til formålet. Og deri, der skal du have hældt vand i. Og hvor meget vand du skal bruge, det kommer an på, hvilken farvemetode du skal bruge. I dag, der arbejder vi med at lave sådan noget forholdsvis solid farve, altså helfarvning eller ensfarvning. Og der skal garnet være nogenlunde dækket. Jeg har hældt lidt vand i, og nu hælder jeg lige det sidste i. Yes. Så skal du have din farve. Din farvebøtte. Og mængden af farve, du skal bruge, kommer an på, hvor meget garn du skal farve, og hvor kraftigt du vil have farven. Hvis du vil have det hele farvet i den kraftigste nuance, så skal du bruge det, der svarer til 1,5 til 2% af garnets vægt i farve. Det vil sige, at hvis du har 100 gram garn, så skal du bruge 1,5 til 2 gram af farven. Så vi tager her. Og jeg laver det sådan lidt kogt i fylden. Upsi. Husk på, det er altid nemt eller nemmere at tilsætte mere farve, hvis nu at du synes, den bliver for lys i farven, end at tage farve ud af dit garn igen. Så hvis nu du synes, at det bliver alt for lyst dit garn, så kan du tage garnet op af vandet og lige presse det værste vand ud af det. Og så kan du tilføje noget mere farve til vandet, og så lægge det igen. Så rører vi lige rundt her, så det bliver jævnt fordelt. Nogle farver kan godt lide at lave sådan nogle små klumper i vandet. Og hvis du oplever det med en farve, så kan du lige tage en lille smule lunken eller varmt vand, og så putte farven i, og så enten røre det godt op, eller ryste det, hvis du har sådan en lille squeeze bottle. Så bliver det fint blandet. Yes. Sådan der. Det gør vi lige herovre.
Det er altid en god idé at have en masse køkkenrulle ved siden af. Så har du et sted at lægge det fra. Put den der om, så den kan bruges igen næste gang. Så jeg tager det garn op her. Så er det, jeg har hullet under armen. Jeg kan anbefale at bruge noget gammelt tøj, når du farver garn, fordi skulle du nu spille dig på, så gør det ikke så meget. Det kan godt være lidt svært at få de her farver af tøjet. Ja, vi tager den og presser det værste vand ud af garnet her. Vand i panden på mig selv. Så vil jeg. Upsi. Yes. Så har vi de her garnfad. Og vi skal lige have dem rettet lidt ud. Der var det ene. Garnfad. Så vi kan finde nogen som helst steder på det her. Det var det helt rundt tosset. Sådan der. Og se her. Det er altid en god idé lige at have sådan nogle snore her bundet rundt om din garnfad. Sådan en 3 steder, så du kan få dem viklet ud, så at de lige snurrer sig lidt rundt. Så har jeg mine 3 garnfad her, og de skal ned i farveblandingen. Så vi tager og putter dem ned, og lige skubber det lidt her. Upsi. Og så er det her, hvor det er rigtig godt at have handsker på, fordi det er altså bare rart lige at kunne stikke hænderne ned, og så fordele garn og farver sådan nogenlunde jævnt. Og som du kan se her, så er der nogle steder, hvor garnet er noget lysere end andre steder. Og det kan du enten beholde, som det er, og så lade være med at flytte rundt på det, så giver det sådan en fin effekt. Det jeg kalder for semi-solid farvning. Eller så kan du lige vende dem rundt her. Så bliver det lidt mere jævnt over det hele på garnfadene. Så lige for at det ligger sådan nogenlunde jævnt fordelt hernede i. Der. Og papir tør det værste af her. Så tænder vi for kogepladen. Det er ikke meningen, at det skal koge. Det skal bare stå og simre i en cirka 20 minutter. Du vil kunne se, når det er færdigt med at stå og simre, så trækker det meste af farven ud af vandet og ind i garnet. Så dit vand vil blive sådan forholdsvis klar i farven. Ups. Jeg har lidt våde fingre, så den blev lige. Whoopsie. Når den så har stået og simret i cirka 20 minutter, så skal den stå og køle ned. Og når den har kølet ned, så vil du kunne se, at vandet det bliver sådan helt klart. Nu vil jeg lige stikke fingeren herover i, fordi at jeg har muligvis lidt lilla farve på. Men det vand, hvis jeg sådan presser ned lige nu, så ser det jo bare gul ud over det hele, fordi der er garn. Men hvis jeg lige skubber det væk, så vil du kunne se, at vandet er helt klar i farven. Og det er simpelthen fordi garnet det har suget alt farven til sig, og det vil også sige, at vandet det kan genbruges til næste farvning. Yes. Så vi lader den her stå og simre. Når det har stået og simret og kølet ned og trukket al farven, så skal det bare skylles under koldt vand.
og hænges til tørre. Og så er det klar til at